Vi har virkelig været mange lækre steder. Der er utrolig mange gode steder her. Som regel, når man spiser noget eller prøver noget, så har man mulighed for at prøve én ting af hver slags. Men det der med pludselig at finde ud af, hvor forskelligt en almindelig shawarma kan smage, det har jeg egentlig været overrasket over. Hvad synes du om konkurrencen? Det er så hyggeligt. Det er virkelig nice. Ja. Det er det tredje sted. Bedste durum findes i Durumba. Jeg var rigtig sulten, og nu er jeg rigtig mæt, og jeg er rigtig tilfreds med det mad, jeg har fået her. Bedste tradition, anden gang vi er her.